Goddag, jeg hedder Claus. Jeg har spildt min ungdom. Derfor prøver jeg at få noget meningsfyldt ud af de dage, jeg har tilbage. Så jeg har uddannet mig til vurderingssagkyndig. Og så har jeg også uddannet mig til alt muligt andet. Men jeg har nu gang i et program her, som vi sidder og kigger på. Det så handler om, at jeg som vurderingssagkyndig skal vurdere en masse betydningsfulde sager. Nogle gange så savler jeg lidt. Det er så nu, at vi skal kigge på vores første sag, som skal vurderes. Det er en gammel sag indsendt af Birgitte Nazarin fra Hadsten. Det er en sag, som vi ikke kunne have inde i studiet her, hvor vi er nu. Så vi bliver nødt til at komme med mig, så kan vi kigge på den derude på gangen. Kom med mig, det bliver spændende. Ja, det er lige herude. Kom med mig. Det er meget spændende. Nogle gange så savler jeg lidt. Jeg tror vi skal den her vej. I kan godt begynde at glæde jer. Og vi kan, som jeg har sagt, vi kan godt begynde at glæde os. Det er ligesom, at man glæder sig til sin fødselsdag. Fordi herinde, mine damer og herrer, kan I kigge her? Der har vi gå ikke her. Var det ikke herinde, det skulle være? Det store overraskelse til publikum. Det må du selv vide, jo. Det er ikke mit job at vide det. Okay, så må det være herinde. Hov, du skal lige på en gang. Det nu prøver her. Nu skal jeg undersøge for. Ja, man kan ikke være professionel hver eneste gang. Kom. Godt. Vi har altså at gøre med en helt speciel sag. I får det set med jeres egne øjne, I vil besvime. Altså, I vil besvime af henrykkelse. Høre af henrykkelse. Det er lige noget for jer. Altså, mine damer og herrer, der er en god grund til, at I har tunet ind på den her kanal. Og det er det, vi godt vil vise nu. Hvad fanden bliver det af? Hvad fanden? Vi skulle da aftalt. Det skulle være her, eller hvad? Det skulle da det mener jeg. Det er ikke normalt. Altså, det er ikke fordi, jeg skal blande mig, men... Altså, det er vores første program, det fungerer jo ikke det her. Hvad tænker du? Det er jo ikke normalt her, man giver antikviteter, vi er ude på en opgang nu. Ej, det er live, for fanden. Ja. Det er selvfølgelig bare for sjov, det her. Vi ved godt, hvor det er henne. Kom med mig. Godt. Ja. Vi havde nogle problemer med at finde det, vi skulle finde. Det var ikke så godt planlagt, som det burde have været. Eller var det? Jo, i virkeligheden byggede vi bare spændingen op. For ligesom at springe den store gyldne guldkorn. Det var det er den, vi skal kigge på i dag. Ja, det er vores første vurderingsobjekt. Kom med mig hen, og så skal vi kigge på det.
Flum. Det her er en... Det er... Her har vi så noget, som højst sandsynligvis er en kniv. Ja, man ser tydeligt på formerne, at det er en kniv. Der er ingen tvivl. Det kunne godt være en gaffel. Men lad os gå ud fra, at det er en kniv. Så skal vi så finde ud af, hvor gammel den er. Hvor gammel er den? Hvad tror I? Altså, det er spændende. Og jeg vil sådan godt inddrage jer. Så prøv lige en gang at gætte. Jeg kan selvfølgelig godt gætte lige med det samme. Det står lige hernede. Men hvad tror I? Nej, jeg kan ikke høre. Siger 1911? Nej, det er forkert. Den er lavet i 1900... det 1900... Nu kan jeg sgu ikke læse det. Hvor er mine briller? Det var så, hvad vi havde at byde på for aftens program. Jeg håber, I havde en fantastisk oplevelse. Det havde jeg i hvert fald. Håber, I fandt det belærende. Det gjorde jeg i hvert fald. Vær der samme tid, samme sted næste onsdag. Nogle gange så savler jeg lidt. Vi ses.